Hej. Det er trommeundervisning. På en anden måde. De her to skruer, de giver 1 point. Den her kuglepind og det her papir, det giver minus 1 point. Den her sorte bævel, den giver 2 plus. Så gælder det om at fange den i spanden, og I får et skud hver, indtil at der ikke er mere på tiden. Ja. Starter du? Ja. Så skruer vi bare sådan her. Tæller lige op. Ja. Jeg har 2 plus. Hvad har du? Og vi slukker ikke for den her gang. Han har 2 plus, men han har 1 minus. Det giver sig 1 plus. Så jeg har vundet. Ja, men vi slukker ikke for den.